Okay, og vi er, hvor er han, hvor er han, hvor er han? Hej allesammen, ja, vi er ja, Kasper T, måske Kasper T! Vi spiller okay. Sammen med Kasper T, Blitz og Rather Game. Ja, okay, og, og hvis I ikke ved, hvem Kasper T er, så tjek hans YouTube-kanal, det er nede i beskrivelsen, det er gameplays.dk. Men Kasper T, vi spiller sammen! Okay. Ah, der er en, der spørger Kasper T i team, det tror jeg ikke, han siger mere til. Ja, han står lige ved siden af dig! Hvad? Kasper T team er der en, du siger. Det tror jeg ikke, han siger ja til. Kasper T, jeg optager. Oh, yeah baby baby. Hvorfor var der allerede en, der død? Kasper T, jeg optager. Det var de, jeg kvittede. Han skal skrive tilbage, Kasper T, jeg optager. Jeg glæder mig. Ja, og vi spiller så Blitz Survival Games på Hypixel Server, og jeg er her sammen med Pixelgame.dk og Kasper T. Hej. Hej. Okay, det er nok ikke noget, man skal lave sjov med. GL, hvad står det for? Jeg ved ikke, hvad det står for. Kasper, hvis du ser den der, hvad står det for? Yes, yes, jeg fik den. Jeg fik en økse og alt muligt. Okay. Nej, jeg vil lige være hoppe ned i lava. Fuck. Godt. Det kan være, han også optager. Ja, det tror jeg. Nå, GL, det står for good luck. Nå ja. Okay, er du løb? Er du okay, løb? Nej, jeg løber til højre herinde, fordi jeg gider ikke jagte ham. Jeg løber allerede ud. Jeg synes, han er hvis man er i YouTube, så jagter han løb. Ja, det ved jeg godt. Nå, jeg kastede XP på en mand. Og jeg er også i YouTube, bare ikke sådan en way. Ej, altså det bliver du måske, hvis du er meget heldig. Maybe. Det er fordi folk, altså der er meget, folk gider ikke så meget at se børn under 15. Det er mere sådan nogen på 18 eller sådan noget, de gider at se. Det er nok det, der er svært. Han er lige What? Han står og dræber en mand, men han... Jo, jeg ødelagde en økse! What? Jeg ødelagde en økse på en mand, så han tænkte... Jeg tror lige, jeg er døde. Ja, jeg har en lille chest. Der er en lille chest. Åh, baby! Okay, hvordan i alverden... Hvis jeg dør, så tror jeg, jeg vil spektere. Vil du ikke spektere mig? Jo. Nej. Jeg vil spektere, jeg vil ikke. Men mest har vi også, altså. Måske. Okay. Okay. Hello, okay, videoen skal helt klart hedde Kasper T. Edition. Ja, så meget. Ja, Hunger Games Kasper T. What? Oh, ja, yes. Oh, jeg tror lige, han døde. Åh, Kasper T! Yeah, baby! GL... Good luck. Kasper. Jeg har to buben. Åh, man. Var det heldigt. Selvom det ikke er Skyders Minecraft eller et eller andet, så er det sgu da alligevel totalt sejt. Ej, han skal også ske an til mig! Han skal også ske an til mig! Oh shit! Ja, okay. Vi er totalt sådan... Kasper T! Jeg kender ham overhovedet ikke! Yes, jeg nakkede i! Jeg nakkede! Jeg har fortalt ham i dag! Det er sådan lidt, at vi står bare sådan begge to... Åh, Kasper T! Hej, Kasper T! Kasper T er nakket ind til. Jeg kender ham overhovedet jeg ikke. Jeg kalder ham bare for Kasper for nu af. Kasper. What? Nej. Zombie, Maggie! Nej! Yes! Zombie! Det kan være, at han liker videoen, hvis det er, at jeg skriver til ham. Har du subscriber til ham egentlig? Ja. Yeah. Nice. Are you recording, Kasper? Åh, ja! Kasper T, han er jo syg i knold! Der var en, der prøvede at dræbe mig, ikke? Og nu har Kasper lige dræbt ham. Altså, jeg vil lige med at blive dræbt af en fyr, og så dræber Kasper ham. Åh, jeg så et lyn. Du redder mit liv! Rimelig tæt på, da det var. Du ved, så ikke hvad, Kasper, han går rundt deroppe. Wow, what? Wow, lag. Det var da en tøst. Nu er jeg fuld armor. Jeg tror helt glad, at han vinder. Ja, jeg vidste ikke engang en YouTuber, han var så god til Hunger Games. Jo, altså Captain Sparkles, han er syg, men altså... Er han det? Ja. Ja, jeg tror...
Oh shit, Kasper T! Kasper T! Dræb ham der! Nej, han er derhen, han har ikke opdaget mig. Okay, du skal bare gemme dig. Gem dig. Du må ikke han løber op ad bjerget. Der løber han. Okay, nu forsvandt han. Åh, okay. Oh, der var mand. Han løber lige op ad bjerget. Lol. La la la. La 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 la. La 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 la. Er han også stoppet med at jagte mig, eller er han sgu? La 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 la. God, jeg tror ikke, at jeg må gå herop, fordi du er her. Jeg så, han forsvandt, Kasper. Og Lalalala. Jeg er bange af, at min spænd gik ud. Jeg har ikke mere kød, undtagel, rører og kød. Jeg bliver nødt til at æde af en gammel zombie. Jeg bliver nødt til at æde ham. Jeg bliver nødt til at æde af en gammel zombie. Er du galt? Det giver meget liv. Eller hunger. Det giver meget liv. Hunger. Hunger. Hvorfor bliver jeg ved med at sige liv? Kasper T, jeg har bare dræbt totalt mange. Han dræbte 4. Det er alligevel mange i forhold til mig. Jeg har overhovedet ikke dræbt. Det er blevet større. Jeg blev dræbt 3 gange. Jeg nakket 1. Der er en. Nej, der var nogen herinde. Synes jeg hørte noget. Oh shit, hvem er det? Shit. Der står en mand derinde. Oh shit. Okay, jeg kan godt nok høre. Han er indød. Han er indød. Åh nej, Kasper, hvor er blitster? Har han? Ja, tjek chatten. Crap! Han er totalt pro til det her! Wow, nej! Pis! Shit, han er buge. Og han er også pil. Hvis jeg skal dø, så skal jeg dræbe, så er det dig eller Kasper. Okay? Han når at skubbe til det, mand. Hjælp mig med at skubbe tilbage. Skubbe mig tilbage her, mand. Jeg er ved en strand. Shit, jeg ser på dø. Shit! Han skubber på pil efter mig. Han går speed. Hjælp mig, Kasper! Ej, dræber han ham, som prøver at dræbe dig? Nej. Nå. Ja, han prøver bare at dræbe dig. Idiot, hvis det var. Åh, jeg har en... Godt, blitz! Tak, vi skulle lige... Jeg har en fiskestang. Den kan jeg beskytte mig med. Okay. Where are you, Kasper? Shit, han løber der. Jeg forstår ikke, hvorfor at engelske mennesker, de er så tæt. Nej! Kasper T, han døde! Nej! Spektate. No! Ej, hvorfor? Jeg er muted! Piss, hvorfor? Jeg bliver vanvittig. Nej, spectate me, jeg er VIP. Spectate me. Spectate me, Kasper. Spectate mig. Ja, du er en dansker. You are a badass. Eller jeg skulle egentlig bare... Bare sige, at jeg er en dansker, så er det måske lidt mere... Spectate mig, Kasper. Så tal meget sådan, yeah! Men han er en dansk YouTuber, og... Nå ja, vi har bare været totalt... Kasper T! Der var ingen, der ved, hvem der. Der er en kylling der. Hej Smurken, nu skal jeg have min mad! Jo, der tror der er nogen på. Ja, der er nogen, der ved det. Men jeg ved ikke, om der er nogen, der ser videoen. Hvor er du, Pixel? What? Nej, det er dig! Det er dig! Du skal ikke sige det! Han mener dig! Ikke hej, Pixel! Dig! Jeg ved det. Jeg ikke er med jagt en, som der hele tiden løber og høber. Afskyld, jeg er bange. Åh, jeg kan se den afskyld! Mit? Nej, det er ikke dit, fordi der er kun et, og det bevæger sig overhovedet ikke. Oh shit. Jeg tror, jeg sniger mig ind på ham. Okay. I don't wanna... Åh, nej, han så mig! Jeg er bange! Prøv han at dræbe mig? Nej, det gør han ikke. Så om han var rød. Ja, han har set mig! Ah!
Krause er en kæde noobs. Men hvad? Du skal dræbe ham. Ham der, han skal ikke have lov til det. Åh nej. Altså, han er så irriterende, ham der, en eller anden en, der jagter mig. Så hver gang jeg vender mig om mod ham, så går han altid tilbage. Hjælp! Åh, jeg døde, fordi min optagelse stoppede. Spektakel. Jeg kan ikke spektakel. Nå ja, men det var så det for mig. Og... ja, ja, hej! Ja. Det var så min. Ja, det var så hans. Åh, oh, nej, jeg er ikke følelsen. Like. Hey, YouTube, like, hvis I kender Kasper T. Eller Kasper. Gameplay og jeg er en spøgelse, jeg er et spøgelse. Jeg synes faktisk, at du skal dræbe ham, der sort danger. Fordi han er en pig. Ej, jeg var nummer 6, jo. Du er det bedre end Kasper T. Altså, ja. Han, eller, du overlevede længere end ham, men altså, jeg tror, ja. Han er bedre end dig. Han er bare sygt. Prøv at høre, han er dum, ikke? Så siger han sådan, spectate mig. Så siger han, hvor er du, Pixel? Og så siger han sådan, jeg vil ikke sige det. Og så siger han, fordi jeg dræber nukes. Det er sådan lidt irriterende. Når han lige har dræbt Kasper T, ikke også? Og du er selvfølgelig ikke en nuke heller, vel? Nej, selvfølgelig ikke. La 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 la. Måske har jeg ikke en chance med ham, fordi jeg nakket Kasper T så meget. Kasper T måtte være udmattet efter alle de slag. Er der ingen? Jeg tror faktisk, at der kommer mange views i det her. Det må vi da håbe. Så det er del dem. Der kommer meget vise i det her video. Usynlige trapdoor. Og shit, der er der en shit. Der er like a boss. Hvis det er sort stang, så skal du bare play om den lille noob. I'm muted! Hvorfor spawner der pigs? Wow, hvor lækker ham der. Jeg er muted! Jeg gider ikke være muted! Nej, jeg er død! Åh, det er lag. Jeg kan ødelægge alting. Ja, jeg er ikke ved de mennesker her. Åh, død! Nej. Nej, du død. Spektaterne. Ej, jeg kan se ham der, som dræbte dig. Han døde også. Så nu er tre mennesker tilbage. Ja, han har en pil igennem hjertet. Åh, han har en pil igennem hjertet. Han som dræbte dig. Åh, det ser vildt ud. Er det... Der er diff-match om lidt. Om... 10 sekunder om lidt. 10... 9... 8... 7... 6... 5... 4... 3... 2... 2... 1... nu! Nu spektater jeg også. Yeah! Ja! Jeg kan se dig! Vi ser dig på en spøgelse! Ja, jeg håber på illusoristik. Jeg håber ikke på ham, der sort dang, og han er en pig. Jeg håber på exploding, men det var ham, der jagtede mig hele tiden, men altså, han er god, fordi at... Ja. Jeg hjælper på ham her. Altså, det, vi har set, at det er ikke umuligt at dræbe folk, når man kun har en... Ja, det kan I se i vores plus første blitz video. Ja, jeg hjælper på exploding, men... What? Heck yeah! Ah, sådan der. Det er bare lag. Wow. Han burde allerede være død nu. Ja. Ja, dræb ham så. Nej! What? Det der burde slet ikke være sket. Jeg tror. What? Nej! Skru hacker, mand. Wow. Okay, det her det var det for i dag, venner. Så ses næste gang. Hej!